Hey, hvad så folkens, mit navn det er Heldan, og jeg er tilbage fra Tyskland. I kan højst sandsynligt nok høre på min stemme, at den er helt vildt smadret. Og ja, det er det. Grunden til, at den er så smadret, det er fordi, at jeg har råbt så meget. Ja, altså en lille ting til dem, der følger mig på Instagram. Der havde jeg en video, jeg har dog slettet den nu. Det er en optog, jeg var fuld. Godt råd, lad være med at drikke. Ej, det mener jeg dog. Altså, vær opmærksom, og hvis I absolut skal drikke, så gør det for første gang med jeres forældre. Da det er så vigtigt, for mange folk de reagerer forskelligt. I kommer nok til at sidde og grine hele vejen igennem den her video, hvordan min stemme den lyder det. Det er også helt i orden. Der kommer dog en vlog ud. Jeg har fået optaget en god del. Og sådan lidt af hvert som. Men det kommer dog på min engelske kanal. Det skal dog siges, at grunden til min stemme også lyder sådan her. Det er fordi, at under alle de dage, der har vi været ude hver aften, drikke. Og der råber man en smule, men også fordi, at vi har været mig som Danish dude, og Fritz, ikke så meget Fritz, han var ikke med desværre, ud og drikker det, men vi mødte et Fnatic cheer squad og blev venner med dem. Og så har vi ellers bare hjulpet dem med at hæppe på Fnatic, og sådan lidt af hvert. De er i hvert fald nogle super cool gutter, og lad os bare sige, at vi har indtaget byen flere gange, mens vi bare er gået og sunget og lidt af hvert. Og jeg har så været en af de cheermeister, som det kræver ligesom, at man har en allerede i forvejen en høj stemme, i form af, at du uden at lægge særlig meget kraft i, at du kan få din stemme til at være noget der overdøver og snakker rigtig højt. Og det at være cheermeister, det er at så for eksempel så når du for eksempel et resultat, hvis man går ned, nu gik vi ned ad byen, så kan jeg finde på lige pludselig ud af det blå og begynde at råbe Olaf, og så kommer det fra alle andre i gruppen Meister. Og så er det så mig igen, eller vi var typisk 1, 2 til 3 personer, som Danish Dude var også med til at hjælpe mig heldigvis. Og så råber vi så igen, Olaf, og vi husk, vi skal råbe så højt. Altså, da vi gik hjem fra Fnatic-kampen mod Liquid, det skal siges, at jeg synes, den kamp var meget bedre end finalen. For at være ærlig, jeg havde råbt så meget, at jeg begyndte at få ondt i hovedet. Så da vi kom til en bar, så gik jeg bare ind og fik det største glas cola, jeg nogensinde kunne få fat i. Det skal dog siges, at jeg er stadig ude af min afhængighed af sodavand. Og lige nu, der er jeg i gang med fuldkommen at afvende mig igen til, at det ikke er sodavand, jeg drikker, fordi jeg har drukket alt for meget sodavand og øl. Jeg hader øl. Så derfor så er jeg i gang med at drikke en hulens masse vand igen, for at komme tilbage i den gode rytme. Okay, det er så, det er bare lige sådan, så vi er, det vi kommer til at lave i dag, det er, at vi kommer til at skal lave vores dyrested. For jeg har stået og fået en masse træ. Det gjorde jeg inden, at jeg tog afsted mod Tyskland, for det havde jeg ikke tid til at nå at gøre i episodet. Så ja. Så det er, hvad vi skal have gjort her i dag. Så nu har vi heldigvis en god del, og jeg tror også, det er nok, så det prøver vi lige på. Men altså, jeg vil sige, det var helt vildt fantastisk. Og hvis man er gammel nok, eller man kan få lukket sine forældre med til det, så vil jeg helt sikkert anbefale, at man prøver og se, om man kan få lukket nogen med til det.
Fordi Out of Sindssygt, det er helt vildt fantastisk. Jeg vælger hellere at gøre det med Sten. Det er ikke sidste gang, jeg tager til et ESL-event. Dog, så ved jeg ikke, om ESL One Cologne næste år er major. Jeg har da været snak om, at det ikke kommer til at være. Men det er egentlig også helt fint, fordi som sagt, jeg gensager mig selv lidt her nu. Men det har været så fantastisk, og altså det spørger som Danish Dude, og han vil sige nøjagtigt det samme. Vi har fået hygget, vi har fået en masse nye venner. Vi mødte et par danskere, og vi blev gode venner med. Altså, det har været helt vildt fantastisk, og jeg har aldrig hygget mig så meget. Og det sjove var, at som det eneste lytter, vi snakkede om, at det højst sandsynligt har været en underskudsforretning. Grunden til det er, at alle, der har premium, havde fri bar. Eller ikke fri bar, som i, at der var drinks og det. Men i form af, at der var gratis øl, og gratis cola, Fanta, og sådan. Og grunden til, at vi siger, at det var en underskudsforretning, det var på grund af, at jeg tror godt og vel, der var, jeg vil skyde på minimum en eller 2.000 premiumbilletter, eller folk, der sad i premiumområdet, som minimum. Og ja, altså, og vi kunne bare gå ud og tage så mange sodavand og øl og Red Bull, som vi overhovedet ville. Altså, som Danish Studio, ja, vi var også sådan lidt, at vi kunne godt finde på at bare bestille, selvom vi kun var to, jamen, så bestiller vi fire, fordi så skal vi ikke gå ud igen så mange gange og sådan lidt af. Men altså, vi kommer så, jeg ved godt, det her det er gået hen og blevet en meget snakkevideo. Men det er fordi, jeg ligesom fortæller om min oplevelse, og det synes jeg måske er lidt mere spændende. Altså, sorry. Men det hele starter så med, at vi kommer ned til Tyskland. Jeg kom en dag før som Danish Dude. Og jeg lander så ind på hotellet, og sådan, og det er egentlig bare super. Så lander jeg ind sammen med Fritz, vi får smidt vores ting af, og sådan lidt af hvert. Og så begynder vi så at gå mod arenaen, for vi vil gerne lige se, hvor arenaen lå, så vi havde en nogenlunde idé om, at i morgen, når kampen er det, de startede, at vi egentlig vidste, hvor at vi så skulle hen for at se kampene. Så derfor så gik vi mod arenaen, og alting var egentlig super det. Så går vi sådan op mod arenaen, så ser vi lige pludselig nogen gå derfra. Så kommer det fra Fritz, det der er Chaboy, og tweeter jeg dem. Sådan lidt, nej, det er det da ikke. Men det er det. Lol. Så skriver jeg faktisk til Chaboy på eller tweeter mod Chaboy og spørger, hey, var du oppe ved Lanex Arena i dag? Kommer det bare frem? Yep. Så ja, det var sådan lidt what. Og så går vi ned, får noget at spise det, nu da vi ved, hvor arenaen er. Så spotter vi lige pludselig nogen, der har ESL båndene på allerede. Så var jeg lige nødt til at høre, hvordan de allerede nu har fået dem på. Så siger jeg, jamen, der er sådan en pre-check-in. Okay, det var meget rart at vide. Så der gik vi hen dagen før og fik båndene på, så vi ikke skulle stå i køen. Og det var egentlig super, så da vi ankom, så var det egentlig bare vise. Og så, ja. Og så var det egentlig bare det. Jeg skal egentlig lige... Åh, gud. Okay, vi skal lige... Sådan der. Men så kommer vi
så hen for det, og det er så næste dag. Og der kommer vi så op mod arenaen og får kørt ind af det. De skal så tjekke min taske. Det er også fair nok første gang lige tjekke min taske, for om vi har drikke eller mad med. Det er også sådan forståeligt nok af det. Og det kommer jeg til at gøre hele eventet igennem. Dog på finaledagen, der skulle jeg så også åbne min kamerataske. Og I skulle have set det, den måde, hun kiggede på mit kamera. Fordi mit kamera, det er... jeg smider nok lige et billede, så I også kan se, hvad jeg mener med det. Men mit kamera, det er det, der hedder et Olympus EM 10 Mark 2. Og hvis man kigger på det udefra, uden at vide, hvad det er for en kamera, så ligner det et... Selve stilen ligner, at det er et gammelt kamera, der bare ingenting kan. Hun kiggede sådan lidt, skal jeg sige noget til ham? Og så siger hun sådan, nej. Og det var sådan, yes, okay. Og så fik jeg lov til at tage mit kamera med ind. Den mistanke, jeg har, hvorfor at man ikke måtte have kamera med ind, det var fordi, at selve dagen, finaldagen, der ville de kondukte Heaton ind i Hall of Fame, som den allerførste person. Det jokede han også lidt om, men det kommer jeg til. Så kommer vi ind og ser Astralis mod VP. Og det skal siges, at i forhold til Astralis, de spillede med en backup, eller to stand-ins. Okay, for jeg spurgte faktisk, jeg mener det var Sonic, eller så var det Sipnix over på deres hotel, dag 2 eller 3. Der spurgte jeg dem, om, hvor lang tid de egentlig havde trænet med Galeev. Der sagde de sådan, at de har trænet med ham i 3 dage. Så i forhold til, at Galeev, han kun har været hos dem i så kort tid, og alligevel spillet så sindssygt. Altså, mark my words, Galeev, han bliver samlet op af et stort professionelt hold snart. Det kan være 100. Fordi han spillede helt sindssygt. Den måde, han kan adapt til med så lidt træning, det... Altså, det er pro-potential. Men så taber de desværre. Spoiler alert. Og det var sådan lidt... Ja, okay. Den næste kamp, det var... Den så jeg faktisk ikke, men det var... Og jeg så lidt af den, det var Flipside SK, og det var fuldkommen rollover for SK, så det var fint nok. Så var det så Fnatic mod Gambit, og igen, det var bare et kæmpe rollover. Og der havde som Danish Dude, så joinede mig på det tidspunkt, og det... Så det var fint. Jeg kan ikke huske alle kampene, vel og mærket. Jeg er stadig sådan lidt smadret fra turen, så hvis jeg lige pludselig har undladet den kamp, så er det ikke fordi, at jeg ikke lige helt husker. Det er, at jeg måske er lidt træt stadig, og ja. Så, men det var så første dag, første officielle dag, men der havde som Danish Dude så joinet mig. Og vi beslutter så, at der møder vi så nogle danskere, han har siddet med i flyet. Og der går vi så ned og spiser med dem, og vi begynder at drikke en smule. Jeg tager lige til at starte med en Morgan og cola. Og det var så fint nok. Så går vi tilbage mod arenaen for så at se den der Gambit Fnatic kamp. Og vi sidder så et herredårligt sted mellem alle Gambit-fans. Og det er jo i Tyskland det her, så det er jo tyske fans. Så der så i pausen, så vælger vi så, at okay, skal vi ikke gå over til Fnatic-fansene? Fordi de går fuldkommen amok, og de sidder med flag og alt muligt. Så der sætter vi os over, og så møder vi en gut fra Holland. Og det var sjovt, så... I hvert fald, vi snakker med ham, og han slutter så til vores gruppe. Så da kampen er færdig, og vi går ud, så begynder vi så at gå ned. Og der begynder vi så at synge for sjovt sådan, Fnatic's on fire, T-side is terrified. Og sådan lidt den der Olaf-sang, og
Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender den her. Den var ret ny. Men vi begynder så at synge sangen Olaf's on fire. T-Side is terrified, cause Olaf's on fire. Og den begynder vi så at synge. Så møder vi nogle andre Fnatic fans. Og dem falder vi så i snak med. Vi skulle skrive på deres t-shirt og sådan lidt af hvert. Det var herresjovt. Og så møder vi så nogle tyskere. De slutter sig så til vores gruppe også. Fordi så spørger vi, hey, vil I med på bar? Jo, helt sikkert. Så vi fortsætter med at synge det der. Så kommer vi så ned for enden til byen. Og der begynder vi så stadig og synge det der, men så ser vi så den anden Fnatic cheerscore, den som sidder i sidetribunerne. Og de kommer så hen til os og begynder at synge med os. Og så siger de, where are you guys going? Oh, we're going to a bar. We're going to the sports bar. Så kommer det helt seriøst fra ham med, en af dem med flagene. No, you don't want to go there. It's a shitty place. Follow us. Og så begynder vi at følge med dem, mens vi synger og... Det er så der, hvor vi rigtig begynder at råbe igennem byen, mens vi synger alt det der. Og det var rigtig, rigtig sjovt. Og jeg er lige kommet i tanke om, at hvis jeg skal have fat i... jeg skal have fat i noget jord. Jeg er tilbage lige om lidt, fordi jeg vil lige have noget jord, og det er virkelig kedeligt at grænge. Så jeg er tilbage lige om 2 sekunder. Okay nu... Jeg fik et græsseed nu. Prøv lige at se, hvor mange ressourcer jeg har. Den har bare stået og kørt, mens jeg har været væk. Det er dejligt. Men okay, hvor slap vi? Vi slap fra, at vi så begynder at gå ned i byen, mens vi lige har sluttet os til de der Fnatic Cheer Squad gutter. Og vi går rundt af det, og vi ender så på den anden side af søen. Og vores hotel, den ligger 5 eller 6 kilometer den anden vej. Så det er sådan lidt, ja. Men Så forestil dig, at du sidder lige så stille på en bar. Bare slapper af, nyder aftenen, og det lige pludselig kommer der 20 plus personer gående, mens de råber, let's go Fnatic, let's go. Det var det, der skete, og så begynder vi at drikke, og det er super hyggeligt. Kommer vi så til tredje dag, hvor Fnatic-kampen så er til slut. VP, de laver en... VP... det er VPSK. De har en sindssygt god kamp, og stemningen er ret fed allerede der. Men så når vi så til jeg skal lige huske, hvordan pokker det er, at jeg chunkloader et område. Jeg kan ikke huske det. Goddammit. Ej, det er ret... Sådan der. Men vi kommer så ind i kampen Liquid SK. Se, det er så der, at kampen virkelig begynder at tage en fed regning. Fordi der gik stemningen fra at være okay, altså ret meget hype, til at det begyndte at eksplodere af hype. Altså det var... Fordi at Liquid havde rigtig mange fans med. Og det havde Fnatic altså også. Vi snakker om, at der var en premium cheergruppe, og så var der en sidetribune cheergruppe af Fnatic. Og lad os bare sige, at stemningen den var ret hed i... altså ikke hed i, at... Det fede ved e-sport, vil jeg egentlig også lige pointere. At godt være, at man er mod hinanden og det, men var du en Liquid fan, og du kom hen til den bar og ville begynde at drikke med os, jamen ved du hvad, du skulle være mere end velkommen. Det er så fedt. Men det var nok den fedeste kamp under hele turneringen, og det var netop på grund af stemningen, der var. Altså, det var... Altså, jeg prøver at se, om jeg kan tage et af clipsene, jeg har på mit kamera, og prøve at vise jer, hvis jeg lige husker det. Fordi, holy moly, altså vi snakker om, at det gik virkelig meget for sig. På den virkelig fede måde.
Og altså, det var den bedste kamp. Det var en ting, jeg synes, der var sjov. Og ja, den her video, den bliver en del længere end normalt. En ting, jeg synes, der var sjov, det var, at Liquid Good, eller der var sådan en meget dedikeret Liquid fansdel. De, når de skulle spille lidt smart over for os Fnatic fans, så gik de efter og rigtig sådan lidt cocky gør det mod dem, der sad på sidetribunerne, fordi de absolut godt vidste, at de personer ikke kunne komme ned til dem. Ikke fordi jeg siger, at at der ville være opstået en slåskamp, hvis ikke at de kunne komme ned, fordi det ville der højst sandsynligt ikke. Men jeg synes stadig, det var sjovt, at alle så vælger de at gøre det mod dem, der ikke kunne komme ned, som om de var bange. Men nu kender jeg personerne, så jeg ved, at de aldrig kunne finde på det. Eller okay, jeg har lige mødt dem, men altså stadig, de virker som nogle super flinke gutter og gutterne. Så derfor, så vender de sig mod dem og begynder at rigtig let's go Liquid, ikke? Og grunden til, jeg kan godt forstå, hvorfor de gør det, at de gør det mod dem, fordi at nede i premiumdelen, der snakker vi altså om, vi har det, jeg kalder en viking. Han er super flink, jeg har også drukket med ham og det, tror jeg. Jeg husker ikke særlig meget, men han var super flink. Jeg har dog snakket med ham. Vi snakker om, han er en viking, jihar høj. Og for at være ærlig, han er altså en del. Altså, det er ikke fordi han er kæmpe pumper det, men altså en hest. Men altså han er lidt buffed. Men det er jo så med Fnatic, de taber. Vi går så ud fra arenaen, og der møder vi så, eller der står vi så lidt og er lidt ærgerlige over, at vores hold er tabt. Og det, men så begynder Spirit og kampen at komme tilbage. Vi begynder så at gå uden for arenaen. Ja, sorry, jeg dræber den her, men det var fordi, at den opholder et spawn for noget andet. Vi begynder så at gå ud for arenaen, mens vi fortsætter med at synge. Lige pludselig så hører vi den anden gruppe, altså premiumgruppen. Og så begynder vi at gå mod dem, mens vi råber Olaf, og så kommer det fra den anden Meister. Og så bliver vi ved, indtil vi lige pludselig står ved siden af hinanden. Og så går vi altså fra at være 20 mennesker til 40 mennesker. Og det er lidt sindssygt. Og så begynder vi så at gå ned mod byen, mens vi synger, stadig fortsætter med den der Olafs on fire, Olaf Meister og sådan lidt af hvert. Ud af det blå kommer der sådan 5 Liquid gutter, som skal spille lidt smarte. Og jeg begynder at råbe, let's go Liquid, let's go. Det skulle de aldrig have gjort, for det resulterer i, at vi 40 personer vender os samtidig og råber meget højere tilbage. Let's go Fnatic, let's go. Vi så ikke dem længere. Jeg tror, de blev lidt bange, da de så, hvor mange vi egentlig var. De skulle ikke være bange, vi var på vej ned for at drikke alligevel. Og så tredje dag, den var lidt tam, i form af, at mange af dem, de var nok taget hjem. Vi så dem ikke ved deres normale spot, og de havde normalt også flag op at køre, men det var der ikke den her gang, eller. Så derfor så regnede vi med, at de var taget hjem. Nogle af dem var ikke, men en del var. Så finalen bliver spillet. Den er ikke særlig spændende, for at være ærlig. Den var ret kedelig. Det var et kæmpe easy walkover. Og ja, altså. Så begynder vi så at gå ud af det, og ja, jeg siger farvel til de der tyskere, for de skulle hjem til deres egen del og sådan lidt af hvert. Og vi går så ned og spiser lidt aftensmad og det, og så, ja, det skal så også lige siges, at de der to, at de bor på samme hotel som alle YouTuberne og pro-spillerne.
Så der vælger vi så, at de havde hørt, at der skulle ske noget af det. Så der vælger vi, hvor det var, vi går. Vi fandt en kiosk, købte vi en masse soda, sodavand, cola. Hentede jeg min flaske whisky, som vi nu bare har efterladt. Købte vi noget rom, og så satte vi os ellers op hos dem. Det var sådan lidt sjovt, for hver gang du kom ned, så var det, hvem møder jeg denne gang? Og ja, altså, jeg har fået en masse fede billeder af det. Så møder vi så Astralis-gutterne. De siger så, at de er på vej. Eller vi spørger sådan, hvor er I på vej hen, er det? Nå, men vi skal til noget Twitch-party. Det er noget, som er sådan noget aftershow. Det bider jeg så mærke i, at jeg hører, der bliver sagt Twitch-party. Fordi havde det været et ESL-party, så havde jeg ikke kunne komme ind. Men fordi det er Twitch-party, og jeg er Twitch-partner, så kan jeg komme ind, eller det håbede jeg i hvert fald. Så jeg... Undskyld gutter, at jeg bare bailede jer. Jeg bailede dem lidt. Men det var sådan først lidt senere, vi sad og drak og det, og inden jeg overhovedet begyndte at gå mod, hvor vi havde fået at vide, at det skulle være. Vi regnede egentlig lidt med, at de havde for sjov givet os den forkerte lokation, bare sådan, så vi ville gå rundt. Men på det tidspunkt havde vi allerede tømt sådan en halv... en halv flaske rum. Sådan går det vel værd. Sebastian og jeg, som han hed. Nej, ikke Sebastian, Jesper og jeg. Og så begynder jeg så at gå mod den der Twitch party der. Og så kommer jeg så der til indgangen. Og ja, sjovt nok, mit navn står ikke på listen, og jeg har heller ikke det der armbånd, men jeg skulle alligevel prøve. Så jeg går op og siger, at mit navn ikke står på listen, men jeg er Twitch-partner og det. Og der er Twitch-staff, om der var nogen Twitch-staff, jeg kunne komme i kontakt med, så jeg kunne bevise, at jeg var Twitch-partner og det. Heldigvis for mig, så står der faktisk, stod der en Twitch-partner eller Twitch-staff i nærheden, som hører mig stå, at jeg står og har brug for hjælp af det. Han hiver mig så med ned til en anden vagt, hvor han så lige beder mig om at sige, hvem jeg er, og det, og jeg siger så min kanals navn, og var egentlig klar på at skulle virkelig fremvise, hvem jeg egentlig var og sådan lidt, men det bedede jeg faktisk ikke. Men det resulterer så i, at han siger 2 sekunder. Han begynder så at snakke tysk til den her vagt her. Og jeg hører så, at de begynder at snakke noget om, at det er lidt fuld og sådan lidt af hvert. Og så vender han sig mod mig, og jeg kan så se, at hun begynder at pakke det der bånd ud der. Og så siger han sådan ren oversættelse. Jeg har lige sagt god for dig, og du skulle ikke have nogen problemer nu. Men jeg har sagt god for dig, så du må helst ikke fuck op. Det sagde jeg, ved du hvad? Det gør jeg aldrig. Uanset hvor fuld jeg bliver, så er jeg altid ved sansen. Jamen det var super det. Så jeg fik det der armbånd på. Og kunne så begynde at være med i festen og det. Og ja, altså jeg mødte rigtig mange spændende mennesker. Jeg har mødt Giuliano. Det er nok mere CS fans end det her, der kender Giuliano, Miss Harvey. Phantom Lord, Mojo, Pala, a.k.a. Mantraus, Kerrigan, Heaton, mødte jeg lidt flere af de her Twitch-staff her, og så fik jeg faktisk deres kort. Det ser pænt cool ud, jeg kan ikke fremvise det, men ja. Det ser pænt cool ud, og... Det er så næste gang, at der er et event, så kan jeg skrive til dem allerede fra starten og høre, om der kommer til at være noget, så at jeg kan blive skrevet på listen. Men render jeg så rundt der, og altså Happy er der, Kenny S er der, jeg får taget et billede med dem ved sådan en Twitch booth, og sådan lidt af hvert, og altså
Ja, og så kommer jeg hjem klokken 4, står op klokken 8, fordi Fritz han vækker mig, fordi jeg bad ham om at vække mig der. Og ja, så tager vi lige så stille hjem, og der er ellers ikke så meget andet. Så skulle jeg så lige til teori 3-4 timer derefter. Jeg vil gerne lige pointere, at det er ikke sjovt at sidde til teori, mens du stadig er super smadret. Har fået rigtig lidt søvn. Højst sandsynligt stadig en smule fuld. Og sådan lidt af hvert. Og du egentlig bare gerne vil hjem. Slap af. Sove. Og sådan lidt af hvert. Og ja. Det er faktisk, hvordan ESL egentlig har været. Det har været den fedeste oplevelse. Og jeg vil helt sikkert anbefale folk at tage til det. Altså... Og tro mig, selvom at man ikke er der som YouTuber eller spiller det, tro mig, man kan stadig få en super fed tid. Fordi det snakker jeg også med som Danish Dude om, at det faktisk nok må være sjovere at være der som bare som gæst, end at være der som content creator. Det er fordi, der forventer jeg selv jo, at man render rundt og optager sådan lidt af hvert, og at man holder sit image op og det, og... Det er det samme for spillerne, der forventer trænerne jo højst sandsynligt nok, at man går tidligt i seng og sådan lidt. Men ja, altså overall, det har været super fedt. Og næste år, der skal jeg helt sikkert afsted igen. Fordi det, altså, det er super, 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 super fedt. Og ja, altså... Det, jeg regner også med, at jeg skal til enten DreamHack sommer eller vinter også. Fordi at der skal jeg... der ved jeg også, at de der svenske gutter, de kommer også til at være der. I hvert fald til en af dem. Og ja, det har været fedt. Og som sagt, jeg kan helt sikkert anbefale det. Jeg ved godt, at den her video den har været lang og egentlig bare omhandlet om at snakke. Og jeg bare har rendt rundt. Men det er egentlig for, at I... absolut også havde et eller andet at se med. Nu vil jeg lige efterlade et billede af The Squad, og så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg kiggede med. Og hold øje med min engelske kanal, hvis I vil se vloggen derfra. Den bliver ikke så lang, men i hvert fald tusind gange mange tak, fordi jeg kiggede med. Og mange tak til Sebastian, Jesper, som Danish Dude og alle svenskerne for en super fed tur. Mit navn, det er Heldan. Og jeg vil gerne sige, vi ses. Hey.